Der er han jo, Mads Timmer. Ja, bare med stol op. Hej, det er godt at se dig, du. Jeg hedder Rane Villerslev. Jeg er 46 år. Jeg er direktør for Nationalmuseet. Og så mener jeg, at det er meget vigtigt at være organiseret, så jeg er medlem af Dansk Magisterforening. Den person, vi skal møde, det er en, der ved rigtig meget om, hvordan man skaber ledelse og dynamikker i flade strukturer. Og nu skal vi så ind og møde The Man, som jeg er mega inspireret af. Jeg hedder Mads Timmer, jeg er 43 år, og jeg er leder af Organismen Innovation Lab, som jeg har startet i 2001. Der er han jo, Mads Timmer. Ja, bare med stol op. Hej, det er godt at se dig, du. I lige måde. Jamen, jeg er jo interesseret i at tale med dig om fremtidens leder. Ja. Man springer fra en bestemt sådan industrimåde at tænke leder på, ikke, til noget andet. Ikke? Det er en helt anden form for leder, man skal have at spejle sig i som medarbejder i dag. Og du er mere sporet ind på at skulle arbejde med at installere og drive en kultur. Du har beskrevet noget med, at ledelse det er noget, der ligesom popper op, når man har brug for det. Altså, hvad er det, der ligger i det? Jamen, i stedet for at leder, det, eller ledelse, det er sådan en personificeret skikkelse, som er et beslutningscentrum. Ja. Så er du nødt til at have ledelse tæt på, uanset hvor du befinder dig. Der er flere, der skal kunne træffe beslutninger. Og det skal du kunne opdrage dine medarbejdere til som leder. Altså, hvordan sikrer man sig, at folk løber i samme retning, ja, når man distribuerer friheden ned igennem organisationen på den måde? Altså, det kræver, at man arbejder meget med sin kultur. Og det er vigtigt som leder at kunne være ikke bare en, som lader sig rappelle ned fra en høj bygning til en firmafest eller sådan noget, men en, som understøtter den der kultur og egentlig lade sine medarbejdere eksemplificere kulturen mere end sig selv. At man har den der indflydelse, der gør, at man tager ejerskab over sit eget arbejdsliv. Den offentlige sektor føler jeg jo i høj grad gå i en modsat retning, ikke? Fordi der har man indtryk af, at der hele tiden bliver lagt nye regellag ned. Måden, vi alle sammen kan fungere på, det er jo i kraft af den offentlige sektor. Ja, det er jo meget stærk værdi, kan man sige. Ikke? Fuldstændig. Altså, det er der ikke nogen private virksomheder, der kan bryste sig af på samme måde. Nej. Men det hører jeg bare ikke nogen offentlige ledere stille sig frem og sige hver morgen, så medarbejderne føler det. Der er mange af de idéer, som du har, som jeg på trods af, at jeg deler den offentlige sektor med hele dets regelværk, rent faktisk ville kunne, man ville kunne arbejde med, ikke? Ja. Og mod. Revolutioner, de kommer nedefra. Ja. Så det er jo det, der er sådan lidt skægt, at du skal iværksætte din egen undergang. Ja. Ja. Så dør man i hvert fald med fladet højt, ikke? Hævet, ikke? Altså, hvis teorien holder, og du får succes, jamen, så tager det jo nok livet af dig. Ja, men det er det ikke, altså. Tusind tak, Mads. Det har sgu været en fornøjelse.